Mit navn er Lars Bendiksen. Jeg er ejer og administrerende direktør for Elma Instruments. Jeg hedder Morten Lundsten. Jeg er administrationschef i Elma Instruments. Vi er Skandinaviens førende distributør af test- og måleudstyr. Jamen, i Elma Instrument har vi arbejdet med hosting af vores IT-systemer i rigtig mange år og valgte at lave et skift for et par år siden. Softcom giver os en rigtig god oppetid. Der er god kvalitet i vores data, og det er meget sjældent, at vi har udfald og problemer med vores forbindelser, hverken i Danmark, Norge eller Sverige til dem. Vi valgte Softcom, fordi vi først og fremmest kunne mærke, at de egnede sig til at arbejde sammen med en mellemstor virksomhed. De var ikke fokuseret kun på store løsninger. Softcoms helpdesk specielt har vi kontakt med, og de er meget professionelle og hurtige i deres løsninger. Gode til at sammen med os prioritere, hvor vigtig opgaven er at få løst, om den er need to have eller nice to have. Og generelt føler vi altid, at vi bliver behandlet godt og professionelt. Hvis der mod forventning opstår problemer, hvor man kan diskutere, om det er en software- eller en hardware-mæssig fejl, så er Softcom rigtig god til at gribe bolden, tage ansvaret og løse problemet i samarbejdet med f.eks. Amesto, og dermed sørge for, at vi som kunde ikke bliver kastebolden. Vi betragter dem lidt som vores eksterne softwareafdeling, og derfor vil vi til hver en tid kunne anbefale Softcom som hostingleverandør også til andre lignende virksomheder.